Jeg hedder Clara, jeg er 12 år, og jeg bor på Møn, syd for Sjælland, sammen med min mor og vores to katte. Jeg går i 6. klasse, og i skolen er min yndlingsfag dansk, engelsk, billedkunst og madkundskab. Og jeg klarer mig rigtig godt i skolen, og jeg har rigtig mange gode venner. I fritiden går jeg til klatring, og jeg håber også på at kunne komme til klaverundervisning eller violinundervisning. Jeg er meget ekstrovert, og jeg elsker at være kreativ og fysisk aktiv. Jeg kan godt lide at udtrykke mig selv, både igennem tegninger og forskellige roller og sang og humor. Jeg har både gået til teater og været med i skolekomedie på min skole. Jeg har også gået til filmundervisning på Filmfabrikken og gået til billedkunst. Jeg er fysisk stærk og ikke bange for at komme til skade. Jeg har før gået til springgymnastik og svømning. Jeg elsker også at lave mad derhjemme og hoppe på mine trampoliner. Jeg kan både lave en baglander og en araberflik og meget andet. Jeg er ikke særlig genert, og jeg elsker at lave sjov og være sammen med mine gode venner. Grunden til, at jeg gerne vil være skuespiller, når jeg bliver stor, er fordi, at det interesserer mig at optræde i andre roller end bare mig selv, og jeg elsker at udtrykke mig på mange forskellige måder. Jeg nyder også at se gode film sammen med min mor, og har altid været meget fascineret af de onde roller.